Og hvem Så kan man vil købe ikke gerne, kadaveret. hvem vil ikke gerne have en telefon, der Præcis. Den er temmelig fedtet på displayet. Så hvis man er en kvik videnskabsmand og kan lave DNA-skrab og genskabe mig i noget reagensglas, så er man velkommen til det. Det giver jeg hermed tilladelse til. Der skal man ikke holde sig tilbage. jeg ryster på. Det ved jeg. Sådan er det jo hver dag. Men den ligger der, og længere er den ikke. Karen, vi skal lige have opdateret Facebook, inden vi lukker flåden. Det er vores ven i Hjort. Hun er tit skarp til, på updaten, og det lyder sådan. Kanonføde 11, 10, 10. 28.30 til iPhone og den knaldsure hoppebold. Det er vist dig. Hvad? Enter Stephen King Doctor. Mister du fokus? Ring til Rus. Det er god. Ja. Men du må da ikke kunne tage sådan en lille Det kan jeg ikke. Nej, det ved jeg godt, men det er du nødt til. Hvis man kan sidde og pege fingre af folk, så må man også tage imod fingre. Og jeg er klog. Tak skal du have. Livsklog. Jeg er rigtig glad for, at hun falder på råd.